Så nu øhm, vil jeg nok lige prøve at give min øhm, øhm, bidrag med min indsigt og udtalelse med ansvar for egen personlige opfattelse af tingene, øh, observationer erfaringer, insider- og outside informations omkring øh, psykiatriske afdelinger. Og så vil jeg nødt til at bruge begrebet patienttyper. Og det gør jeg simpelthen, fordi igen, at jeg føler et lidt, et ansvar for at ud på endnu flere øh, misforståelser. Og jeg er jo så det, man kan kalde med brugerbaggrund, uanset om man er en, jeg til en målgruppe, som ved noget om psykiatri og hospitaler, diagnoser og de mennesker, eller om der, jeg taler til nogen, som bare går rundt og gør rig med det, og er eller alt andet, eller om jeg kan forvente, at jeg har at gøre med nogle mere sådan, hvis jeg må være så uanmeldelig grov og oplyst mennesker, ikke? Øhm, når jeg ser patienttyper. Det er meget sjovt, når man taler om sådan... Er fængslet ved jeg selvfølgelig ikke så meget om, og der er jo nogen, der siger, det er en feriekoloni og sådan noget. Det ved jeg ikke ret meget om. Jeg tror egentlig, det er lige meget, om der er varme på, og, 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 og godt badeværelse og, og espresso-maskinen, hvis du troede, troet og daltøn og alt muligt folk og sådan noget. Så øhm, hele de her hierarki og sådan noget, så kører du jo ind i at så vidt være rimelig... Jeg har heller ikke lyst til, at det skal være et hundehul, nej, men... Hvis det er på det niveau, som man hører lige læser om, og ser film om med den her sådan øh, fuldstændig, at, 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 at de voldelige kriminelle handlinger bare flytter ind i fængslet, og så bliver der lukket ned for informationer om det udefra. Det ved jeg jo ikke noget om, men så kan det jo være nok så luksuriøst, selvom der ikke er nogen, der har lyst til at bruge lidt. Det var min mening. Altså, det betyder så ikke, at det er synd for alle mulige puttenutte mennesker, der har gået rundt og slået andre ihjel og sådan noget. Absolut ikke, selvfølgelig skal jeg rette og bære ret. Man må heller ikke være så humanistisk, at man glemmer og overser, at der rent faktisk er folk, der har gjort noget forfærdeligt, og som enten skal straffes eller i behandling. Man må heller ikke komme derud, hvor det er, hvor alt bare bliver, og bliver set som, en, som, nogle onde ledere, der har misforstået det hele, og så en masse uskyldige mennesker. Jeg savner personligt hele den her nuancerede debat og, og, og samtaler og dialog og tankegang og Det er jeg ikke, som jeg af forskellige grunde føler mig isoleret fra. Fordi internet øh, internettet er et kæmpestort bibliotek, hvor du ikke altid lige øh, får øh, connectet der med de rigtige øh, mennesker og oplysninger og alt det, der ligger bag. Men det er så sagt, men jeg siger, patienttyper, ikke? Med den erfaring, jeg har som med brugerbaggrund og, og alligevel også en form for akademisk baggrund osv. Og, så, videre, så videre, og kendskab til en masse typer af mennesker og socialgrupper og alt muligt, ikke? Og rige og fattige og uddannede og ikke uddannede og forskellige grupper af forskellige nationaliteter og så videre. Og så videre. Jeg ser patientgrupper sådan. Øhm, så er det. Nu kan jeg jo tale, udtale mig om psykiatriske afdelinger til en vis grænse. Jeg har det været langtidsindlagt på den måde. Men jeg har kendt en masse mennesker fra psykiatrien også før og nu og så videre. Ikke? Og nu siger jeg så, okay, er det øh, rart? Er det demoniserer man selve psykiatrien? Altså taler man om, at det, det ikke så slemt, og det, Folk laver skræmmebilleder, og det er faktisk er meget rart, at folk er faktisk rimelig tilfredse, ikke også? Nu ved jeg ikke ret meget, hvordan det er i dag. Jeg ved godt, at det er blevet på mange måder meget mere har et grund, da for eksempel jeg var ung. Uanset om det har været før i tiden, eller om det har været nu, så er det stadigvæk, øhm, hvorfor jeg lige pludselig kommer til at tænke på, om det er studerende, det er også meget værre nu. Men det har jo aldrig bare været en dansk på at studere. Det har jo aldrig bare været noget med at sidde og sammen med en masse venner og drikke noget vildt kaffe på en, en pakke, og så engang læser ligesom en bog, og så, og så får man et godt job eller alt andet. Så det samme sådan, så synes jeg, okay. Men de fleste ved godt, der er niveauer af sindssiderne, og, og det der med patienter, om de er tilfredse eller ej, ikke? Du kan sagtens være sammen med en masse mennesker, som er indlagt på forskellige afdelinger på et hospital, og det er jo ikke alle folk, der bliver isoleret og bæltefixeret, og er farlige og kriminelle og tvangsmedicinerede og sådan noget. Jeg ved ikke, om det kun er øh, mennesker i den kaliber, han er sagt, som er indlagt nu. Det ved jeg jo ikke noget om, men det kan jo også være forskel på indlæggelsesgrundlaget, at du er en skrøbelig pige, der ligger ude på gangen og har angst og selvmordstanker og eller, eller at du er en farlig øh, person, der er voldelig og slår folk ihjel, eller og så videre så videre, så havde man i gamle dage, for 100 milliarder år siden, Sankt det var delt op i en masse forskellige afdelinger, og der var, hvis man må sige, niveauer af, af selvsvædelse fra at være en, en følsom person, til at være fuldstændig blottet for empati, og faktisk psykopat, og har gjort alt muligt, Så taler vi så om tilfredshedsgraderne af at være på en afdeling, er det noget, du gør, fordi at at du gerne vil slippe for ansvar og du spille noget bordtennis og noget musik og lidt noget puslespil med nogle pædagoger, har han nær sagt. Og, og, nærmest er sådan, som at blevet gjort barn igen og er fået frataget enhver form for ansvar for dit liv og bare få maden serveret. Er det noget, du gør for bekvemmelighed, ikke? Altså, vi taler meget mange ting om Bek bekvemmelighedsbegrebet, at du så er en bekvemmelighedspatient. Og der er jeg nok nødt til på mit eget erfaringsgrundlag, og hvad jeg har kendt til andre mennesker, og mig selv sagt, at jeg har aldrig nogensinde, personligt har jeg aldrig kunne fordrage at være på en psykisk afdeling, og jeg har nok heller aldrig været, hvor det var, det var måske også lige på kanten, var det nu også overhovedet nødvendigt at indlægge mig, fordi at jeg jo ikke var øh, på den måde en trussel for min omgivelse, jeg var bare ked af det, og man ville nok være i stand til at tale mig til ro, hvis man altså bare lige havde en lille smule noget, der ligner menneskelig indsigt, vil man godt kunne så vil jeg være, at det man kalder samarbejdsvillig i 99,9 procent af tilfældene, der, der vil jeg ikke være så langt ud, så jeg vil begynde at være fuldstændig modarbejde i hver form for udstrækt hånd. men, når jeg har været på psykiatrisk afdeling, så jeg har jo ikke været bange for personale, jeg har jo ikke været bæltefixeret og, og rendt rundt med alt hvor det har været voldsomt og fået stukket kanyler i armen, som, et eller andet magtmiddel, fordi ellers ville jeg ikke være stille, eller et eller andet, eller blevet skærmet og sådan nogle ting. Men, men selvom jeg slet ikke har været ude i den, øh, de ekstremer, hvilket der jo nogen, der, der, er, jo nogen, der er der, du, du bliver jo også tilskuer til det, og du sidder og tænker, gud, hvad er at det, der foregår her? Du sidder også og tænker, med din ekspertise, at den her konflikt kunne have været undgået. Men, men du ved også, du står jo ikke, du er jo ikke personale, det er du så ikke, du kan ikke sætte den i deres situation, men du sidder udefra og tænker, skulle det nu virkelig være nødvendigt, det her? Men det kan jeg heller ikke udtale mig om, men det virker skræmmende udefra set, ikke? Hvordan kan konflikter blive så voldsomme? Men når det er så sagt, så vil jeg så sige på min egen måde, at når, min, sådan, øh, når det egentlig når alt kommer til alt, uanset hvad man synes om mig, og hvordan jeg har været, så den personlighed, som i virkeligheden er den stille pige, i hvert fald også når jeg er inde på sådan et hospital, ikke? Og så er det jo ikke et sted, jeg nogensinde bare vil sige, der tror jeg, jeg vil gå ikke for at få noget at spise afsted og sove, fordi personalet har jo meget sjældent tid til at tale med dig, og det er jo heller ikke at man har hørt og forstået på nogen måde. Det er heller ikke sikkert, at du får så meget medicin, som du måske havde håbet på. Altså, er det mere behagelige slags, altså benzodiazepiner og andre ting, som du bare falder så ro af, vel? Der er jo også meget ventetid, og du keder dig af pommeren til, og du er sikkert også i, at du ikke rigtig kan komme væk, altid irriteret på de andre patienter. Det er heller ikke sikkert, at man lige synes, man har så meget at snakke om, og du kan ikke rigtig få noget privatliv, og du er heller ikke rigtig, du er hverken privat eller rigtig rigtig sammen med andre mennesker på den måde, og det er også svært at have kontakt med folk, der, der måske heller ikke er helt sig selv, vel? Øhm, Og det, der, jeg ved så bare desværre, at der findes jo altså mennesker, som. Altså når reglerne er, at du skal være til far for dig selv, eller din omgivelser, der kunne man måske nok sige, at der var nogen, der gjorde sig mere til far, eller løg sig mere til far for det ene og det andet. Og så er der dem, som er til far for sig selv omgivelserne, hvor du så ikke faktisk ikke, måske ikke, jeg ved ikke, hvordan det er med læger og sådan noget, men faktisk ikke få vurderet, at det faktisk er tilfældet, at det er nødvendigt. Selv. Og der var noget uretfærdighed i, at der er nogen, der bliver indlagt, som simpelthen måske helt ærligt bare bruger weekenden på, hvad skulle de ellers lave, og de kender måske også købet folk dernede, og der er måske lige frem nogen, som handler og så videre, og sådan, så får de lov til at få weekenden der, mens folk sidder og, og har det elendigt derhjemme og skulle have brug for hjælp. Ikke? Og det er, jo, det er jo, sådan, fordi det er så, fordi det er sådan, fordi det er, fordi det ikke er noget enkelt emne, det her. Der er alt for unøgningsadet debat lige nu, ikke? Der kan være folk, der kender hinanden, hvor det simpelthen er så tragisk set se ud fra, mennesker, som har et helt normalt ressourcestærk, ressourcestærke mennesker, som har et helt normalt liv. Så er, Gud, tænker man gider det, at der er jo nogen, der sidst at man får sig en kæreste, eller så ved de, hvor, hvor de kan gå hen, ikke? Og så er det jo dem, der tænker, Gud, du er det er det sidste sted i hele verden, jeg vil opholde mig. Og derfor er jo folk, der det deciderede. Og det er fordi, og selvfølgelig skal det være der, og der er nogen, der virkelig har brug for hjælpen, og der er dem, der udnytter det. Og sådan er det nok i alle systemer. Og der er dem, der, selvom at det ikke har været traumatisk på den måde, og selvom at det er meget hurtigt, måske kun har været spørgsmål om to dage, så har jeg fået lov til at gå og komme, som jeg ville, så var jeg ikke tilbageholdt mere osv. Og så kom jeg over på en åben afdeling, fordi når man sidder der, som i hvert fald dengang, jeg var ung, så er det kvinde sammen. Nogle som tror, det er Christian den 4. eller eller andet, så det er jo heller ikke så sjovt. Og det er bare nødt til, det er jo, der er forskel. Der er nogen, der har det vildt hyggeligt, og så er der nogen, der sidder og tænker, hvordan i alverden kommer jeg ud af det her helvede, ikke? Og det afhænger af graden af, hvor syg du er, og hvor meget du kender til det, hvor, hvor gavet du er i systemet, det er også forfærdeligt at bruge, og hvilket, hvilket grundlag du er indlagt på, og hvor meget har du brug for hjælp i forhold til. Fordi selvfølgelig, hvis du er meget, meget psykotisk, altså, så er det brug for at være der. så kan folk vel egentlig også godt føle sig trygge og synes, nu får det jo hjælp, ikke? Og så er der jo nogle der er bange for personalet, hvor det er mere handler deres egne forestillinger. Og så er der noget, hvor der er fuldstændig velbegrundet, at de er bange, hvor det er virkelig berettet kritik af det, der er sket. Men øh, ja, det er bare... Det kan være alt fra, at der, vil, der, er folk, der bare synes, det er rart og hyggeligt at komme ned og få noget at spise, og der er venner og så Og så er der folk, der tænker, at det var det aller, aller, aller sidste, de vil. Men hvor syg man er i forhold til, hvor meget man udnytter eller har brug for hjælp, det er altså varierende. Det kan ikke blive ved med bare at se så enkelt på det, vel? Øh, og det der med afdelinger, det er, der er på et tidspunkt i hvert fald ved, at man delte det op til, at hvis du var deprimeret eller har været offer for fol eller folketægt eller et eller andet, så skulle du selvfølgelig heller ikke sidde sammen med farlige, øh, farlige, farlige, øh, øh, farlige mennesker, som måske havde en diagnose med skizofreni, eller alt andet andet, ikke? Det er jo heller ikke sikkert, at du, fordi du har skizofreni, for ni, heller ikke sikkert, at du er farlig. Det, er jo også igen noget, man er nødt til at kigge lidt mere nyanseret på, ikke? Men du kan jo ikke sidde og være ved at dø og skrække sammen med nogen, som har gjort andre, som er der simpelthen, fordi de har gjort noget kriminelt, vel? Så der har man jo heller ikke delt folk ordentligt op. Man har simpelthen ikke, man har simpelthen ikke tilrettelagt hjælpen til de rigtige mennesker, komme de rigtige steder hen og fik den rigtige hjælp på hospitalerne. Og man, er, man har heller ikke mulighed for Måske er lægerne også en gang med en undskyld, hvis de skal sige, hvis du siger, at du har selvmordstanker, eller vil gøre for alt noget. Det kan være tomme trusler, og så skal de jo indlægge dig. Og du kan også sidde og sige, at sådan har det da ikke. Selvom det rent faktisk er tilfældet, at du er på vej til at gå ud, og der er nogen, der vil gøre noget. Der er folk, der vil ud og slå folk ihjel, eller er folk, der vil tage deres eget liv og sige, nej, det kunne jeg aldrig finde på. Vel? Og Og du kan gennemskue en psykopat eller ej. Det ved jeg ikke, men om de holder reglerne, fordi du ikke har sagt det og så videre, ikke? så kan er bare sige, at det må vi ikke, fordi vedkommende har ikke gjort noget. Der er ikke grundlag for noget og så udskriver du de helt forkerte mennesker, og, og så er der nogen, der næsten har en fest, eller hvad det er for noget. Ikke? Så det, her tror, det er mere der, man skal fokusere på, end at bare blive ved med at sige, at det var der også bare at slippe for ansvar, fordi der render vildt farlige mennesker rundt. Og så er der dem, som, som tager pladserne for andre. Ikke? Jeg tror godt, man ved det. Men så længe der ikke bliver gjort noget ved problemet, så, det jo ikke, så bliver det jo heller ikke bedre for dem, der berører det, vil jeg sige det har jeg trængt til at sige nu, hvis debatten også skulle hjælpe med gå på. at øhm, der skal ikke være for mange, der udnytter systemet, men der skal godt nok heller ikke være for mange, der, der, udnytter, at, øh, der udnytter, at der er andre, der udnytter systemet. Og der er der stadigvæk mennesker, der ikke kan passe deres børn ordentligt. Der er stadigvæk mennesker, der gør ud over vold på andre. Der er stadigvæk folk, der laver kriminalitet. Så vi kan ikke bare blive ved med at sige, at det er enormt færdigt, for selvfølgelig er det det. Man er bare stadigvæk nødt til at erkende at det forskellige. Det stille, det findes jo. Altså voldtægt findes jo. Børnemishandling findes jo. Så det er jo ikke sådan, at hver nogen er dømt, sig, så, er det synd for dem, fordi det kan være, at det bare er bare nogle andre, der gør det og så Men det betyder jo ikke, at man bare ikke skal sige, ja, altså, jeg ved godt, at folk ikke er dumme, men retorikken må jo ikke gå ind og blive. Altså, i selve retorikken må det jo bare begynde at overse Altså, du må godt være bevidst om, at der er folk, der snyder, og at det går ud over det forkerte. Så længe du bare har i minde, og rent menneskeligt, at det ikke bare er noget sådan rent på papiret, at det sker, det betyder jo ikke, at det ikke findes de ting her. Fordi at du godt må sige flødebolde eller nærebolde, så betyder det, at racisme racism ikke eksisterer. Og der bliver jeg simpelthen så irriteret på debatten. Fordi så er det lidt som man trækker i retning af, at det hele bare kan være lige meget. Og derfor så er det, at jeg skal og sige det, fordi det kan, ikke, det kan ikke betyde noget. Man kan ikke blive for dummen på den måde, at det skader folk. Man kan ikke få for på den måde, at det går ud og ødelægger situationen for så mange mennesker. Fordi retorikken i sig selv går ind og peger og så drejer i drejer forkert retning. <laughs> det, det er hver gang Jeg føler, føler mig forpligtet til at gå ud og sige noget Uanset hvor irriteret man er Du skal ikke reagere på alting Man kan være nødt til at og, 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 Man kan føle man er nødt til at være En vagt hund På det her engang Godt nytår